George, jeg er 21 år gammel. Det er løgn, jeg er 22 år gammel. Jeg går herude på første semester og pædagogstuderende. At det der med børn, det er bare skide. Jeg er ret børnevenlig, siger folk. Eller altså, er god til det med børn. Pegefingeren på næstnederste streng i første bånd. Ja. Jeg hedder Mia Hummelgaard Thomsen. Jeg er også 22. Jeg vil rigtig gerne arbejde med socialt belastede unge. Jeg synes, der er noget udfordring i det der med at have med nogen at gøre, som har det svagt. Altså, som står stillet svagt. Jeg er rigtig glad for at være her. Det er rare mennesker. Vi er vildt forskellige alle sammen, men der er plads. Altså, lige nu der sidder vi og skriver et projekt om børns fantasi osv. Og det er ligesom det, som vi skal ud og arbejde med her i næste uge. Kom ud på i en institution og afprøve vores idéer. Jeg tror generelt, mange, der læser, vælger, når det er, at de kommer ind på pædagogen og har den der holdning til, at de kan redde hele verden. Og selvfølgelig, det kan man ikke, men man vil da gerne prøve. University College Sjælland. Din vej videre.